Hej og velkommen til den her video. Mit navn er Unge Jens, og jeg er trommeslager. Det her er en lille fortælling om, hvordan jeg sammen med Slagtercentret fik et Tama Star Classic trommesæt med ud på hele Arctic sommertur, hvor vi blandt andet spillede grøn koncert. Alt den tid, jeg har spillet professionelle koncerter, har jeg haft et Tama trommesæt. Helt tilbage fra jeg som 20-årig begyndte at spille med Joker, og frem til nu, hvor jeg blandt andet er på tur med Artie, Ice Kid, Melvin Kakusas talkshow. Og selv de gange, jeg har været op og spille i Norge, har vi lavet et Tama-trommesæt med blandt andet Aiba og Musti. Lige da vi fik at vide, at vi skulle spille grøn koncert, ringede Artie til lydmand til mig. Han hedder Mathias Sarsgaard. Jeg kalder ham Tyson, eller Tyson Skysen. Han er også trommeslager, og han sagde med det samme: hey Jens, skal vi ikke se, om Slagtercentret ikke kan hjælpe os med at nå at få bestilt et endnu sygere trommesæt hjem til dig? Og det var jo ikke fordi det trommesæt, jeg havde, ikke var sygt, men ligesom i Mercedes findes der en C-klasse, E-klasse, S-klasse, og vi skulle have trommesættets svar på S-klasse. Og det skal jeg lige love jer for, at vi fik. Henrik og Martin fra Slagtercentret har det sorte bælte i at skaffe trommer af alle mærker fra alle verdens hjørner. Hej Jens, dit smukke menneske, så er der simpelthen kommet trommer til dig. Det er vildt. Det er sindssygt. Tama Star Classic Walnut Birch transparent mockerplate i 8, 10, 12, 14, 16 og 22. Giv den gas, spil højt. Vi ses! Og jeg var så heldig at spille hele grøn koncert på det trommesæt sammen med Artie. Eller det vil sige, nogle af showsene var faktisk sammen med Lamin, fordi Artie skulle være far. Det er jo min ven Anton, der normalt spiller med Lamin. Men vi fik lov at låne ham, og det var så bladet. Alt i alt en meget vellykket sommer med Artie og det nye trommesæt. Så tusind tak til Slagtercentret for at gøre det hele muligt. Og endnu større tak til dig, fordi du gad at se med i den her video. Vi ses en anden god gang. Hej. Men jeg er stadig fuld af stress, for min brother skriver, jeg kan. Han er lige med sommerdag.